Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA. Velkommen til endnu en FIFA 17 demo video fra min side af. Her den anden dag lavede jeg så lidt med The Journey. Og jeg skal være ærlig indrømme, den her video har optaget før jeg uploadede den video. Så jeg ved ikke om der blev taget godt imod den, om hvor meget jeg kunne lide at se den osv. Det ved I selvfølgelig, altså når I ser den her video, så er The Journey videoen blevet uploadet. Men imens jeg sidder op til den her video, så er den ikke blevet uploadet. Så jeg håber i hvert fald, at I har kunne lide den. Det kan jeg selvfølgelig se til den tid, når det er. Men jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at lave det kickoff-video. Jeg sagde det godt nok i The Journey-videoen, at jeg gerne ville lave det der kickoff, for eksempel nogle challenges med min lillebror osv. Men jeg tænkte, det kunne også være sjovt bare egentlig selv. Bare gå ind og spille en ganske normal kamp, for ligesom at føle FIFA 17 lidt, se hvad det er for noget osv. Og komme med min ærlige, hvad kan man sige, ærlige mening omkring FIFA 17. Fordi det er som sagt, det her det er første gang, jeg spiller demoen overhovedet, lige før optog jeg The Journey. Som var første gang overhovedet, jeg var inde på FIFA 17 demoen. Og det samme er altså her, det her er min første kamp nogensinde i FIFA 17. Så skal vi ikke bare komme direkte i gang. Vi kan altså se holdene her. Chelsea, Bayern München, Gamba Osaka er alle hold. Okay. Inter, Juventus, City, United, Olympique Lyon, PSG, Real Madrid, Sounders FC og Tigers. Jeg skal være ærlig om, jeg ved ikke helt, hvordan det udtales. Det er et mexikansk hold, hvis jeg husker korrekt i hvert fald. Tigres, Tiger, jeg ved det, jeg kalder dem Tigers. Så ja, yeah. Jeg tænker altså, vi spiller med Chelsea. Jeg er jo Chelsea-fan, det ved jeg som godt. Så hvorfor ikke? Jeg tænker, vi tager en ganske normal kamp mod PSG her. Holdene er meget, meget, meget lige. Og så kan vi da lige få taget et kig på lidt ratings også, og så videre. Jeg har jo godt nok set Chelseas player ratings. Her den anden dag blev det offentliggjort, men lad os lige tage og kigge alligevel. Lucas Pearson, stakkels Lucas Pearson, bliver forever lejet ud. Jeg har sgu under drengen. Anyways, det skal ikke være mig, der sidder og siger alt muligt om min mening om spillerne og så videre i virkeligheden. Det er selvfølgelig ikke det handler om. Nu skal vi sådan set bare i gang med kampen, og jeg tænker, vi bare kører den her formation, fordi den ser faktisk fornuftig ud. Holdet ser sig således ud. Courtois, Cahill, Ivanovic. Wow, Ivanovic. Skal vi have ham ind? Jeg har ikke rigtig andre, jeg kan sætte ind. Det er faktisk... shit. Fuck it. Vi går med Ivanovic. Cahill, Zuma, Spilicueta. Kante, Fabregas på midtbanen. Jeg kan ikke komme op på dem sådan der. Kante, Fabregas, Hazard, Willian ude på kanterne. Og Batshuayi og Costa oppe foran. Så ja. Lad os bare komme direkte i gang med kampen. Jeg viser lige hurtigt her. Jeg spiller på professionel. Jeg ved godt, jeg spiller på legendarisk normalt i min karriere. Jeg har det sådan lidt... Jeg skal lige prøve at spille af først, fordi jeg har det typisk sådan lige med i demoen. Altså det... Det kan godt være meget, meget, meget kompliceret lige at skulle vende sig til spillet og så videre. Så det skulle man ikke, det der, eller hvad? Jo, hvad? Nå. Så jeg kører den lige på professionelt, bare lige for en sikkerheds skyld. Bum, sådan skal det gøres. Lad os komme i gang. Kante. Lille lækkerier, han får lavet. Sætter Costa i dybden. Har Kante med igen. Skal det være 1-0? Ja, det skal det. Der er stille og roligt. Okay, det ser ud til, at vi har rimelig styr på dem på professionel. Jeg skulle selvfølgelig bare lige være sikker. Det er heller ikke, fordi jeg var i tvivl, om jeg kunne slå dem på professionel. Men altså, man kan se, når sådan nogen, der går igennem, for eksempel, så er det meget typisk, fordi at professionel er lidt for nemt. Men fair nok, sådan er det. Nu får vi lige følt det og så videre. Og så kommer jeg heller ikke til at tage en chance at spille på verdensklasse eller legendarisk og tabe min første kamp i FIFA 17 nogensinde. Jeg ved ikke, jeg er den eneste, der bliver mindet lidt om FIFA 12 i det her. Dribling føles sådan lidt, fordi dribling er meget, meget anderledes. Det er ikke sådan ligesom i FIFA 16, hvor det bare er, hvor du bare gør sådan her. Og så har du sat en mand af. Sådan er det slet ikke her, det er sådan meget mere, hvad kan man sige? Jeg ved ikke rigtig lige, hvad ordet er for det, men det føles meget mere, hvad kan man kalde det, sådan lidt mere langsomt i gameplay. Men måske er det også bare fordi jeg har den på langsom i spilhastighed. Det kan faktisk godt, eller på normal spilhastighed. Kan man ændre det her? Det kan faktisk godt være derfor. Det skal jeg ærligt talt ikke kunne sige. Det tror jeg ikke det er. Men hvis det er, så kunne det selvfølgelig godt være derfor, fordi jeg er vant til at spille på hurtig spilhastighed. Men alligevel, altså udover det, altså hvis man trækker det fra, så burde det stadig ikke være sådan på den måde i hvert fald, som det er lige her. Jeg synes at dribling er sådan, ikke engang dårligt, altså I skal ikke tage det som om jeg siger noget dårligt, jeg synes faktisk det er fedt, jeg savner FIFA 12 rigtig, rigtig meget, men man skal bare lige vente sig til det, når man kommer lige fra FIFA 16 af i hvert fald, så skal man, Batshuayi 2-0, Batshuayi 2-0, nu vil jeg lave lidt datum selvfølgelig, Batshuayi. Oh my god, det kommer til at blive så overbrugt.
Men ja, man skal lige vente sig til dribling i hvert fald. Jeg synes, det er fedt. Når jeg forventer mig til det, så kommer jeg 100p til jeg elsker det. Det kan jeg love jer for i hvert fald. Og det gør I nok højst sandsynligt også. Hvis der er nogen af jer, der har spillet FIFA 12 meget, og synes, det er lidt på samme måde, som jeg bare kan skrive ned i kommentaren. Jeg synes, jeg har det i hvert fald sådan på den måde. Hvis I er enige, så giv jeres mening omkring det i hvert fald. Hvordan synes I, styringen er i FIFA 17 indtil videre? Jeg vil meget gerne høre det faktisk. Hør alle jeres meninger om det og så videre. Fabregas afsted. Jeg vil gerne prøve langskud egentlig. Hvordan er langskud? Hvem er vores bedste langskudder på holdet? Hvordan siger man det? Hvem kan skyde bedst langskud på holdet? Ved I hvad? Vi får 16 af langskud, så OP, but you are sikkert, vi kan score herfra alligevel. Lad os lige prøve det. Lad os ikke prøve det. Well, 250 ved halvlejen. Bliver for dag der. Vi kan ikke rigtig få prøvet de der langskud der. Jeg vil gerne lige, ja. Vi har boldbesiddelsen. Vi har ikke så mange chancer, men vi fører kampen. Det er fuldstændig ligesom FIFA 16 career mode. Jeg tænker, der er lige to spillere, jeg meget gerne vil prøve i hvert fald. Først, Quadrado, 5 chance skills selvfølgelig. Jeg vil gerne se, hvordan det er. Og så vil jeg gerne have Traoré ind også. Men skal det være Costa eller Batshuayi, vi skifter ud? Jeg tror, vi tager ham ind i stedet for Costa. Den har vi selvfølgelig færdig. Fabregas finder Traoré. Den var lækker, den der Traoré. Den var lækker lavet. Finder Batshuayi. 3-0. Nej, ikke 3-0. Godt taget af trap. Er det 3-0 her? Okay. Oh my god. Jeg synes, jeg lavede en joke om, hvor godt at se det var, at målmændene endelig var blevet gode. Men så brænder vi så den der, så det kan faktisk være lige meget. Men egentlig at trap ikke holder den der. Det uroliger mig en lille bit smule. Og så bliver jeg altså flot af til fuld tid der. 3-0 til os, eller 2-0 til os, og der skete ikke så meget forfærdeligt i anden halvleg, men fin kamp. Og alt i alt, så kan jeg faktisk, nu kan jeg virkelig ikke vente til FIFA 17 udkommer, så jeg bare skal i gang med det. Jeg synes personligt, det har virkelig, virkelig, kan man sige, potentiale til at blive, jeg ved godt, det her det bliver sagt hver gang inden, altså hver eneste gang inden den nye FIFA udkommer, men det her spil har virkelig potentiale til at blive det bedste FIFA nogensinde, hvis jeg skal være her. Der er så mange nye ting. Der er så mange, nye engine og det hele er bare så brand new, at det skal virkelig gå fuldstændig galt, hvis det her ikke skal være det bedste FIFA-spil nogensinde. Alt i alt vil jeg sige, positivt overrasket over demoen her. Jeg ved selvfølgelig godt, der plejer mange gange at være lidt forskel på demoen og på det rigtige spil, for det har vi oplevet før. Jeg vil lige hurtigt at se, om man kunne ændre spilhastigheden. Den stod rent faktisk på normal, okay. Så det kan have lidt at gøre med, at jeg måske brokkede mig, ikke brokkede mig, men altså var lidt inde på det der med driblingen i FIFA 17. Fordi jeg ved, altså forskellen på normal og hurtig burde ikke være så stor, at det har sådan en effekt på driblingen, som det havde ved mig. Men I kan selvfølgelig være velkommen til at skrive ned i kommentaren, om I har det på den måde også, som jeg sagde tidligere. Men jeg synes i hvert fald, at driblingen, hvis det bare var fordi det var på normal, så selvfølgelig hvad det er. Men hvis dribling rent faktisk var sådan lidt anderledes i forhold til FIFA 16, så er jeg utrolig glad, fordi i FIFA 16 var dribling virkelig, virkelig broken, og du kunne jo bare gå igennem modstanderens forsvar. Og det var rigtig, rigtig irriterende at lukke mål ind på hele tiden, specielt for kickoff, hvor han lige giver bolden op, zigzag kan bare igennem hele dit forsvar og score easy. Så synes jeg i hvert fald var rigtig irriterende. Så hvis de har gjort dribling mindre OP på den måde, så synes jeg det er fedt. Det minder mig som sagt meget om FIFA 12, hvor det var sådan lidt mere, jeg ved ikke rigtig hvad ordet er for det, men det føles sådan lidt langsommere. Dribling. Det er ikke sådan hurtigt, ligesom i FIFA 16 med zigzag, og du kan lige lave en Ronaldo-trap der, lige lave en Ronaldo-trap der osv. Altså det skal være godt timet, du skal tænke over din dribling, og du kan ikke bare drible midt ud i det blå. Så det synes jeg er fedt, og det er jeg virkelig glad for, hvis de har gjort noget ved EA i hvert fald. Så ja, udover det, fin kamp egentlig. Jeg synes, det var spændende lige at få taget et kig på i hvert fald. Jeg håber virkelig, at I nyder at se videoen selvfølgelig. Hvis I er lige så spændende på, at FIFA 17 udkommer, som jeg er, så husk at gå ned og smide like på videoen, skriv ned i kommentaren, hvad I glæder jer allermest til at spille. Skriv, hvad jeg kan lave af serie. Jeg har en hel masse idéer til serie, jeg vil lave i FIFA 17. Så bare rolig. Jeg kan allerede afsløre, der kommer en karrieremode. Godt nok ikke kongerne af Premier League, hvor jeg tager et storhold og skal vinde Premier League med en sæson, som jeg gør med Chelsea i FIFA 16. Det bliver lidt anderledes end det, men det bliver en karrieremode, og jeg håber virkelig, jeg er overbevist om, at I virkelig kommer til at kunne lide den i hvert fald. Så ja, udover det, så er det så rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.